Hast du Polly? Wollt ihr das? So. So, brandbil. Hun synes altså, at din brandbil er sjov, Tobias. Hun er ligeglad med bolden. Nej. Det var ikke en brandbil. brandbil. Prøv at se, hun smiler helt, Tobias. Hun ødelægger den ikke. Var det ikke også Lille, der fik den til at sige wii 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 lige før? Ej, det var sådan. Det er sådan, at hun skulle op til. Lili, kom her. Tjent så, Lili. Prosit.